du heller ikke komme op i rutsjebanen? Nej, de siger, at jeg er for lille. Også mig. Når jeg bliver stor, så gider jeg ikke være lille. Hvor længe har du siddet her? Og en time og 17 minutter. Og kan du godt klokken? Ja, ja da, det kan jeg sagtens. Lige nu, der er den 16:45. Sejt! Mm. Hvor længe har du siddet der? Siden i mandags. Ved du hvad, det skal du ikke være ked af. Min mor siger, at kvalitetstid, det er det vigtigste. Det har hun selv forklaret mig på en sms. Min mors nye kæreste, han har skydt den der til mig. Er derfor, den er fuld af huller? Ja, så kan den lære det. Skud fandme. For satan for helvede. Det er fordi, jeg lærer et nyt bandeord hver eneste morgen, når min far ikke kan finde bilnøglerne til Teslaen. Sejt. I morges, der sagde han, for satan for helvede, så er de bilnøgler til at tage sig hænder. Hvor havde du gemt dem? I havregrøden. I går, der var det i kattebakken. Så kan han lære det. Vupti, så er den professor terning færdig. Gind til mig. Øj, du æder mukken hurtigt, du er. Ja, men det er fordi, jeg har sådan en diganose, som at der hedder OBDK. Hedder det ikke ADHD? Det kan godt være. Jeg er også ordblind. Øj, hvor er du bare heldig. Jeg har bare noget, der hedder glutengalleri. Det har jeg arvet fra min mor og alle hendes veninder. Min mor, hun har lige fået 2 nye bryster. Boing! Min mor, hun bruger bare de gode gamle. Færdig! Den er godt samlet og spredt. Jeg har 7 kærester. Hvor mange har du? Jeg har kun 6. Jeg vil godt lige have en dag at hvile ørerne. Min mors nye kæreste, han har en kæmpe motorcykel. Den hedder Charlie Dallinson. Vi har en hund, den hedder Skipper. Vi har engang haft guldfisk. Og er det enig tal rigtig guld, som at der er på guldfisk? Nej. Det går af, når man putter dem i vaskemaskinen. Så kan de lære det! Så kan de lære det! Yes! Vil du smage min hotdog? Nej, tak. Jeg kan ikke tåle det med det her glutengalleri. Så kan du bare spise pølsen. Er der pølse? Ja. Den er eddermuk med lang nede i den pølse. Den er der. Ja, men den, jeg kan ikke nu. Skal jeg hjælpe dig? Det må du gerne. Er du klar? Jeg klar. Tæller til 3. Ja. 1, 2, 3. Den var god. Nu Lukas fra min vuggestue, han kan have 4 regnord i munden på én gang. Jeg er ikke færdig. Og en Lego-bil. Jeg er ikke færdig. Og 2 bøller fingermaling. Er du færdig? Ja. Hvordan kan han egentlig det? Det er let nok. Vi er 3, der holder, og 1, der propper. Åh, nej! Åh nej, nu er klokken allerede 16:45, så kommer min mor og far snart og henter mig, så skal vi hjem. Jeg vil bare ikke hjem. Jo. Nej, jeg vil meget hellere blive her hos dig. Du er min bedste ven. Du er også min bedste ven. Hvad gør vi? Jeg har en plan. Sej! Nå, det er din fars bilnøgle. Ja, nu kan vi ikke køre hjem. Vi skal bare finde et godt sted at gemme den. Så kan I lære det!